Så er tankerne ved at være udviklet her hos min mentor, Master Fenn, har jeg gennemskrevet programmet, ideologien for hele det, der skal være et sted, mennesker kan mødes i Region Midt. Et sted, hvor man kan blive inspireret, hvor man kan opleve fællesskab og samtidig komme ud med en... Kom ud med en certificeret life coach uddannelse. Hvis du er interesseret i det, så kom til Let's Go Academy. Det er nemlig der, du lærer at gå sammen. Det er fordi, prøv lige at se her.